de hjælper hinanden, de er der for hinanden, og der er sådan en tryghed. Altså formålet med BrainCamp, det er at samle en masse unge mennesker. Vi er sammen i nogle fantastiske omgivelser og har nogle gode aktiviteter. Det her, det er lige et samlingspunkt, hvor de kan mødes og have noget fællesskab. Der er noget genkendelighed i den måde, de kigger på hinanden, og det tror jeg virkelig er dejligt for dem. Vi håber, de har fået nogle nye kammerater, og måske er blevet mere sådan trygge i det her sociale med, at vi er så mange sammen. Jamen, Vejle Fjord har jo været en sindssygt god samarbejdspartner for Hjerneskadeforeningen i rigtig mange år. Det er sådan helt uundværligt. Efter de her dage, der håber vi, at de unge mennesker de sidder tilbage med sådan en mega glad følelse. Det gør vi som personale i hvert fald. De nok også er lidt trætte og lidt fyldt op og måske også lidt overstimuleret. For mig er det bare at se de unge skabe de her venskaber og den måde, de behandler hinanden på. Det er virkelig rørende.